I skulle have haft jeres bacon t-shirts på. Ja. Hvor er t-shirten? Og så har vi Bjørn. Bjørn er først ude, og så kommer Tobias langt efter. Vi har Tobias, der suger hårdt, og det gør Bjørn også. Bjørn er runde og tredje runde. Vi har Bjørn, der ryger fjerde runde, og Bjørn er femte runde, og han er sjette runde. Og Bjørn er allerede videre på 20. runde, men klar Tobias på anden runde og tredje runde, og vi har videre Bjørn, han er på 9. Og han er på 10 nu. Ja, nu er han afsted. Tobias. Tobias nåede først kun. Tobias. Yes, vi går videre. Der er 2 brejer til hver, og Bjørn er i gang. Og Bjørn. Og de stopper. Og vi har Bjørn. Og de skåler. Kom så. Så har vi Tobias lige nu der foran. Kan Bjørn drikke ud. Kan Bjørn drikke ud. Tobias drikke ud. Selvfølgelig kan det ikke det. Kom så. Og så piller Tobias en havlefnuller samtidig endda. Yes, og Mathias. Ellers der står Tobias, der står lige og piller navl. I er begge to tyk. Kom så, Bjørn. Nu, Tobias. Vi fortsætter! Ja! Vi har en mand nede, men han er oppe igen. Han valgte nede, han brækkede sig bare. Det er tækket, drenge. Hold kæft. Og sjovt nok, så er det ham dernede hver gang. Ja, han tør lige fingre i brækken. Sådan. Du er nødt til... Nej. Det var ikke mig, der ikke er hul i glasset! Hvor skal jeg klap det der? Så Bjørn! Hæld i blomsterne! Kom nu, drenge! For satan, drik nu! Det lugter af penge, Bjørn. Kom nu! Drenge, mindre snak med at drikke. Tobias, kom så! Ja, du vil ikke engang gå og holde til halvdelen af det der løb. Nej, men jeg er ikke top. Kom nu, Tobias, du er bagud. Kom nu, du taber. Kom nu, Tobias! Nej! Tobias, kom så lige. Det er så næsten, og det er skønt for ham også. Kom nu! Nej! Ja, Tobias, det er godt fejlet. Sådan, Tobias!